For så er det blevet tid til dagens etopgør mellem Munkebo og ÖB. Munkebo, ja, de har haft to rigtig dårlige kampe, og det skulle de så forsøge at rette op på mod ÖB. Blandt andet har man lukket rigtig mange mål ind. ÖB, ja, de har en stærk målmand og så et meget, meget godt angreb. ÖB kommer med en rigtig god maj måned i bagagen. De har tabt til Marstal i den sidste kamp med 2-0, men ellers har de slået Kerteminde 1-0 og vundet hele 7-1 på udebane over Fraugde, og før det, der havde de slået Chang med 3-1. Men de er placeret lige over nedrykningsstregen. Og her er det blot spillet 8 minutter, og det er Flemming Jørgensen, den assisterende træner for Munkebo, der kommer på tværs. 8 minutter. Og det er Michael Carlsen, der sparker forbi Peter Sikker i ÖB-målet, men også udenom målrammen. Men det skulle gå meget bedre efter 13 minutter. Michael Carlsen har øvet. Er jo genkommet efter helt år har været ude for en skade. Der er jo flere skader ude for Munkebos hold. De er virkelig hårdt ramt af skader. Blandt andet Michael Jørgensen og Tommy Pedersen sidder udenfor i øjeblikket. Men her råber Gubba Tranbold, Michael Carlsen, og så spiller han videre til Jakob Graves. Og topscoreren svigter ikke, så stillingen lige pludselig 1-0 til Munkebo. Alt er klappet og klart. Lyntoget er kørt. Det var trods af, at Munkebo har haft de her dårlige kampe på det sidste. Fra at ligge på førstepladsen, ja, så har man faktisk tabt de to efterfølgende kampe. Blandt andet til bundholdet Sydlangeland. Minuttet efter, Michael Carlsen, Patrick Hansen, Michael Carlsen igen, og så er det Peter Sikker, der kommer ned og får brudt. Kom nu der senere, så er der frisk bak til Munkebo, Claus Lillesø, og så et mega drop der af Peter Sikker. Fantastisk målmandsdrop. Og ja, undskyld. Se her. Der er dømt Brun Sæbe på målmandens handsker i den sag 2-0. Så troede alle, at løbet var kørt. Det burde det også have været. Jakob Frederiksen, og så en helt fri Patrick Hansen. Og så han afdriblet, men Peter Sikker lå lige at få foden på. Havde han bare løftet den bold 2 centimeter op, så havde der været mål. Men i stedet for, så fik de en advarsel om, at ÖB ikke var slået endnu. Og foran, der har de nemlig Bjørn Nauta. Og han vil noget. Ja, rammer han sammenføjning. Men der var liv i kampen. I den anden ende, Jakob Graves, og så er det Peter Sikker. 29 minutter er der spillet. Kampen er stadigvæk livlig. Munkebo har ikke formået at sætte tommelskruerne på ÖB endnu. Og det finder de ud af. Det er det sugende Bus, der ikke får dækket sin markering. Og det er uden at blive Nauta. Han reducerer til 1-2. Så er kampen lige pludselig åben igen, selvom Munkebo på nuværende tidspunkt burde have lukket og slukket. Skidt forsvarsspil her, Munkebo. Og så brændte det virkelig på. Ja, det er Rune Lambert, der redder på selve målstregen. Så er det en hurtig frispark på Bertrand. Så er det Jakob Graves. Den er stor, den chance. Men i stedet for, når man ikke udnytter sin chance, så scorer de andre som regel. 42 minutter spillet. Michael Pedersen. Og så er stillingen lige pludselig 2-2.
Se her, Jakob Klokker lå lige at tage en skridt til den forkerte side i Munkebo-målet, og resolut sparket ind. Stillingen her er altså 2-2. De 85 tilskuere på Munkebo Stadion, ja, de kunne så udover at glæde sig over på mål, ja, så kunne de så glæde sig over, at det holdt tørvejr. Men de kunne ikke glæde sig over dem, der startede bedst i anden halvleg. Det var nemlig ØB, der kom bedst ud af starthullerne. Ja, det er Jakob Klokker, der får grebet godt ind. Og så skulle der virkelig ske noget på midtbanen. Det er Munkebos Rune Lambert, der lige er ude at få en snak med træner Claus Udengård. Ja, det er Michael Andresen, der laver et groft frispark. Og så må han lige have en samtale med dommer Kim Rasmussen, som i øvrigt dømte en rigtig god kamp. 56 minutter er der spillet her. Billedet er stadig det samme. Det er ØB, der har bedst tag om kampen. Og så lige pludselig, så er det Michael Carlsen helt alene igennem. Med en uhyggelig svag afslutning af Michael Carlsen. Han må skylde noget, og det tror jeg også egentlig selv, han føler. Han er i hvert fald meget klar og tændt, da han får chancen her. Michael Carlsen var i en meget svær situation før. Ja, så gør han det til 3-2. Hans første mål efter comebacket. Så den lige trukket mere rundt. Egentlig en ganske flot detalje af Michael Carlsen. Det var som om, at det gav Munkebo mere tro på det. Og så alligevel, så havde ØB altså ikke opgivet. Flot detalje af Bjørn Nauta her. Og så er det Sune Buhls, der lige kommer på tværs her. Kunne dommer måske godt have fløjtet for frispark lige uden for feltet. Claus Bøje, og så er bolden clearet. Det gør den ikke. 2 minutter senere, Flemming Jørgensen og en grov personlig fejl af Flemming Jørgensen. Bjørn Nauta, Michael Pedersen, og så er han helt alene igennem. Så er stillingen lige pludselig 3-3. Med kun 22 minutter igen. Vi er altså halvvejs i anden halvleg. Ja, hvor træner han? Nu går vi i tutten. Nej. 4 minutter senere. God Bertrand med en kæmpemæssig personlig fejl igen. Og så er det Michael Pedersen en gang til. Og han kan gøre det til 4-3. Overraskelsen lurer. Holdet fra bundregionen truer nu topholdet. Og storfavoritterne Munkebo. Her får Bjørn Nauta et skrub. Takling. Simon Larsen, en god bold frem mod Jakob Rabes, og så kikser han lige tæmningen. Som de nok ser, ja, så glider spillerne faktisk meget rundt. Ja, det er kampens store spiller, Bjørn Nauta, der bliver udskiftet, men det var sådan, at det havde regnet kraftigt oven på en periode med meget hård tørke, og det betyder, at banen er hård på et meget, meget glat underlag, eller hvor overfladen er meget, meget glat, og underlaget er meget hårdt. Det giver en utrolig glat bane. Jakob Ravish efter 78 minutter, ja, så kan han gøre det til 4-4. Flot hovedstødsmål af Jakob Ravish. Hans 12. sæsontræffer. Og så snærbede det virkelig til.
Jakob klokker må hive en fremragende redning ud af ærmet her. 5 minutter før sluttid, ja, så er det. Rune Lambert, der dukker op på højre kant, og så sender han den ind forbi Peter Sækker, og så er Munkebo lige pludselig foran igen. 5-4, en af de mest vanvittige kampe, jeg har set på Munkebo stadion i meget lang tid. Munkebo er nu foran 5-4, og det er fuldt fortjent, at det er Rune Lambert, der går ind og sætter trumf på her. Han har virkelig arbejdet som rasende i de sidste minutter. Det lyste med vilje ud af den mand. Og han var også manden bag den næste store Munkebo-chance. Se bare her. Han er faktisk selv med nede og forsøger at rube bolden. Og så er det Peter Sækker, som vi snakker om før. Banen er glat, og han rammer Rune Lambert. Han har lige været med at forsøge at rube bolden, og Peter Sækker, jeg ved ikke, om han glider, eller han sparker ham ned med vilje, men i hvert tilfælde, så er der straffespark utvivlsomt. Peter Sækker nedlægger Rune Lambert. Jakob Grave skal forsøge at forøge sin målhøst. Anden gang han har straffet i den sæson, og han sparker bolden på stolpen. Det er anden gang, han brænder. Så er stillingen stadigvæk 5-4. Og som om det ikke var nok for ØB, at de har været med i en god kamp og står til at tabe her til sidst, ja, så går det galt med disciplinen. Ja, det er Jakob Frederiksen, og så råber publikum skyd. Nej, for helvede, Jakob! Så bliver der hjørne. Men Subi Savai, ja, han er ikke tilfreds med dommer Kim Rasmussens indsats. Og det fortæller han så højlydt, så Kim Rasmussen trækker det røde kort. Og det koster 2 spildages karantæne. Se her, ham og endda har hjælp til at komme væk fra banen. Men Munkebo vinder kampen med 5-4, og har nu meldt sig ind i topstriden igen inden denne fredags lokalopgør mod Kerteminde på Kerteminde stadion. Der dryppede dog lidt vandurt i bæret for Munkebo til sidst. Se bare her. Det er en fuldstændig vanvittig situation, men som jeg sagde før, banen var meget, meget glat. Og her er der altså Claus Bøjes ankel, det går ud over. Nu er Munkebo helt uden bagerste mand i en opgør mod Kerteminde, men det må man selvfølgelig løse. Munkebo vinder altså kampen med 5-4. Og lad os høre, hvad matchvinder Rune Lambert havde at sige til det efter kampen. Rune, 5-4. Er det her for underholdt publikum? Nej, det bør det ikke være. Vi bør lukke kampen lang tid før. Allerede i første halvleg bør vi være foran 4-0, før de overhovedet kommer til en chance. Altså. Så det har jeg ikke rigtig nogen god forklaring på. Nej, er det psykisk, eller er det noget med, at spillerne måske trækker lidt længere fra hinanden? Det ser ud som om, at der kommer langt mellem kæderne. Den bagerste og så den forreste. Jamen, det er også rigtigt. Vi kommer ikke til at stå tæt nok, og presset kommer ikke til at ligge højt nok. Det bliver sådan et halvt pres, og så kommer vi, så bliver det besværligt, fordi at de sparker over vores forsvar. Så det er egentlig helt op foran, at det er galt i det defensive. Der bliver lavet rigtig mange mål. 13 mål mod jer i 2-3 kampe. Det kan vel ikke være tilfredsstillende, kan det? Nej, det vil ikke sige. Jeg vil sige, vi har foræret rigtig mange mål væk i de sidste 3 kampe. Og det er simpelthen på personlige fejl, hvor vi vælger at lave de forkerte ting. Vi vælger at spille, hvor vi ikke skal spille, og sparke, hvor vi ikke skal sparke. Altså. Og der bør vi nu have så meget is i maven, at vi kan spille den rundt og gøre de rigtige ting. Altså have det overblik til at gøre de rigtige ting. Hvad er det egentlig, der er sket med holdet nu? Nu har I været lidt nede i en bølgedal, og nu kravler I lidt op i dag igen. Hvad sker der med holdet i øjeblikket? Vi har haft en lang periode, hvor vi har haft mange kampe. Og så har vi haft 2 uger her, hvor vi så har kunnet træne igennem. Vi har faktisk ikke rigtig trænet rigtigt igennem siden starten af april.
Nu vil jeg godt lige bryde ind, fordi I har faktisk omlagt træningen til at træne mandag og onsdag, fordi I spiller om fredagen. Ja. Hvor meget betyder det? Det betyder utrolig meget, fordi altså, vi har jo ikke de boldberøringer i en kamp, som vi har til træninger. Så det vil naturligt gå ud over det. Så lige en ting. Jeg så, der var utrolig mange, der havde problemer med at stå fast den i dag. Hvad var den så svær at spille på? Ja, det har solen har stået og bagt i de sidste 3-4 dage, og så kommer der lige et lille lag regn, og så er den hård nede under, men man blød i toppen, så det var lidt svært. Men det var ens tilbagehold, så det... Din egen indsats. Spillede du angriber til sidst? Nej, men jeg synes til sidst, vi har haft en tendens til, at når vi er foran i de sidste minutter, der, så bliver vi ved med at trække længere og længere tilbage, og det mener jeg jo egentlig er en bjørntjeneste at gøre selv, fordi altså, vi er gode frem af banen, vi er ikke gode tilbage på banen, og stiller os så langt tilbage, det hjælper os ikke selv, altså det hjælper kun modstanderen. Så lige omkring målet derinde, hvordan oplever du det fejresmål? Ja, men det er simpelthen, Mikael han spiller den lige perfekt ind til mig. Og så er det bare at sparke til den, ja. Der er en situation mere. Et straffespark til sidst. Ja. Rører han der målmanden? Ja. Det er helt klart, det er helt tåbeligt, fordi at jeg løber ud af i feltet og gør det sådan set bevidst, men han rammer mig, og så er der straffespark. Så er du utilfreds med det græs, der skal fange? Helt sikkert. Det er også sidste gang. Tak skal du have.